Jeg sidder her sammen med Camilla Schulz fra Vestegn Skole, som lige har vundet 2-0 i skolefodbold. Og Camilla, hvordan synes du kampen gik? Jeg synes, vi spillede meget godt. Altså, vi kom hurtigt op i banen, og vi kom også hurtigt ned, når der var pres på. Hvad har der været en taktik op til i dag? Jeg vil lige kalde det sådan en taktik, men vi har da haft nogle planer for det. Ja. Hvad var det for nogle planer? Det var, at vi skulle spille op i banen, og angriberne, de skulle være nede i feltet, når der var pres derovre. Ja. Hvordan synes du, din egen indsats var i dag? Jeg synes, det var meget godt. Det var over min forventning. Ja. Også fordi jeg har nogle skader nu. Hvordan kan du synes, den var over forventning? Fordi jeg har nogle skader. Jeg har nakke, knæ og hofte. Så jeg synes, det var meget godt gået af mig. Og så jeg kom hurtigt op og hjalp deroppe. Ja. Hvad med modstandens hold? Der har jo været en spiller, som er en angriber, som har scoret rigtig mange mål i turneringen. Havde I gjort nogle overvejelser der? Vi havde haft nogle mænd til den her bryg, og det gik også meget godt, så hun kom ikke forbi sin tid. Og hvordan føles det efterfølgende, når man har spillet en god kamp, som du siger, og vinde 2-0? Man er rigtig glad. Og hvordan ser du jeres chancer ellers i turneringen fremover? De er meget gode. Vi spiller godt sammen. Hvor gammel er du? Jeg er 13. 13? Ja. Så er det også en flot præstation i hvert fald. Og hvad skal I efter kampen nu? Nu skal vi ind og fejre det om den sommer. Ja. Og så skal vi tilbage. Det lyder godt.